Vi har lige udgivet vores splinter nye julematch, og det kan du få lige nu på chassamika.dk. Vi sælger det fra i dag af og hele december ud, og derefter bliver det aldrig solgt igen. Vi har to forskellige designs, det her med vores ansigter på, og sådan et her, hvor vi kun har navn på. De her to designs, de fås både i t-shirts og i hoodies, og så fås de altså også i forskellige farver. Rød, sort og hvid. Den her kollektion, den er altså billigere end den sidste kollektion, så derfor håber vi, at I alle sammen kan være med til at hygge med os i vores julemerch igennem hele juletiden. Så tjek det ud på chassamika.dk, og nu skal vi egentlig bare i gang med videoen. Skål. Nej, det var dårligt. Skål. Goddags. Goddag. Velkommen til dagens video. Vi håber, I alle sammen har det godt derude. Vi har det i hvert fald godt, og vi er i det kreative humør i dag, så vi har lige fundet noget maling grej her. Er du søsyg? Nogle materialer, vi har fået købt os her. Vi har købt det helt dyre grej i dag. Vi har jo det hele her. Hvad hedder det her? Ja, hvad hedder det? Yes, I må skrive, hvad det hedder. Vi har også fået fat i en masse akrylmaling i alle mulige forskellige farver. Måske skulle vi lige fortælle, hvad vi skal bruge alt det her til, Mika. Ja, god idé. Vi skal følge en Bob Ross tutorial, og Bob Ross, han var en sød mand, der var god til at male, og han var flink. Så det har vi simpelthen tænkt os at følge i dag, og når vi så er færdige med vores maleri, så kan I skrive i kommentaren, hvis af vores maleri, der er flottest. Og vi må ikke se hinandens, før vi er færdige. Nej, det er også lidt specielt, at vi ikke sådan kan hjælpe hinanden og sådan noget. Hvor lang tid tror du, det kommer til at tage det her? Jeg tror, det kommer til at tage en halv time. En halv time? Jeg tænker, det tager sådan 3 timer det. Der er mange, der har lavet den her video før, og blandt andet så er der en dansker kun, jeg tror, der har lavet den, og det er Tina Maria. Mm-hmm. Så hendes kan I også lige tjekke ud. Nu er det vores tur. Nu er det vores tur. Og jeg glæder mig altså sygt meget. Vi kan godt finde ud af at male. Åh, vi er gode. I skal glæde jer til at se vores mesterværker her. Jeg bare giver sådan 3 kameraer på, så kører vi. Så har vi en bærbar hernede med videoen på. Let's go. Og musikken. Åh, oh, det er sådan lidt... musik. Ja, det står bare den. Spaghetti and bolognese. Joy of painting. Ja, prøv lige at se, hvor sød han er. Hello, I'm Bob Ross, and I'd like to welcome you to the 10th. Joy of Painting series. I'm gonna start off today with a small amount of phthalo blue. A small amount. Okay, vi skal have noget blot. Hvad holder man sådan en her? Er du sikker på, at du skal bruge så meget? Men du gør jo bare præcis, hvad du også bare tænker, ikke Mika? Jeg vil også have den for. Hvad har du malet den til videre? Ikke noget, jeg ikke se. Jeg føler altså ret fancy med sådan en her også, bare. Nå, den blå himmel, Mika. Smukt. Ja, jeg føler mig som en ægte maler, og så føler jeg mig også som en agent på samme tid, fordi jeg har den. And we'll use little criss-cross strokes. Ej, det ser virkelig anderledes ud end hans. Det kan jeg godt fortælle jer allerede. Jeg tror, jeg har tog lidt for meget. Nej, det går allerede galt. Den ser meget lysere end mit. Det skal jeg have lidt i. Jeg kan ikke engang finde ud af at bruge den. Du skal rækker sådan her. Ja, jeg kan ikke gøre det sådan. Åh, det siger jeg i min arm. Det var hårdt. Ja. Ej, nu kommer isbilen. Isbilen! Jeg kan ikke finde ud af at gøre det der, han gør, så jeg mæler. Er det flot eller hvad? Ja, jeg kan mærke, at jeg allerede er oven i mine hænder. Det er jo super godt. Ja, det har jeg faktisk også. Jeg er lige sådan at holde med fast. Pause. Han er foran. Han begynder at male blot fra neden nu. Cross like this, very gently. Hvad er det, jeg laver lige nu? Hvad så? Det er jo ikke flot, det her. Ej, jeg sveder så meget. Jeg sveder også. Tænk, at man kan have så højt tempo på, når man er sådan en maler. Ja. Vi bruger 100 over på det her. Ja, vi siger det godt, du. Shake off the excess. And then... Just beat the devil out of it. Hvor er han sød. Ja, han er sygt sød. Okay. Now then, let's make some big fluffy clouds today. Oh, big fluffy clouds. Load a lot of paint into the brush. Let's go up here now. Now maybe there's a happy little clouds that just sort of float right around in the sky and have fun. Ej, shit, jeg har mange skyer, og det er ikke engang skyer. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Altså, jeg er i chok over mit maleri indtil videre. Jeg varierer sådan lidt i farven. Nogle skyer lidt mere røde end andre. Ja. Dem. Åh, Mika, du skal ikke lyde som en eller anden kunstner, der er fedt med. Okay, det bliver faktisk bare grimmere og grimmere. Gør det. Her, det er grimt det her. Prøv at se, hvordan han skyer blevet. Det er fuldstændig vanvittigt det der. Ej, hvor min grim i forhold til hans. Det var da helt sindssygt. Nu går vi videre. Yes, ikke flere skyer. Okay, so let's do a fantastic little mount today. I'm gonna take some black, some Prussian blue, Van Dyke brown, pull it out very flat.
and then cut across. There you go. Wait, skal vi bruge de der metalting? Hvordan blander du det her sammen med sådan en skraber her? Ja, det er så svært. Jeg aner ikke, hvordan man gør det her. You have to make an almighty decision. Where's your mountain live? I think he's gonna live right there. Sorry. Nej, vi er jo godt ses de stykker lige nu. Nå, så brugte en pensel til at bade. This removes excess paint and blends it out so it gets lighter at the bottom. There we go. Let's put some snow on this mountain. Ja, ikke sne endnu, vel? Ikke sne endnu, vel så? Jeg er så klamme. Altså, hvad er det her? Undskyld, hvad er det her? Jeg bliver næsten sur på mig selv. Jeg har en følelse af, at jeg slet ikke gør det, han gør. Nå, Mika. Jeg er altså der, hvor jeg vil videre. Jamen, jeg kan ikke med det her bjerg. Nej, men vi skal faktisk fortsætte med noget sne, kan jeg huske. So let's go right here. Touch, no pressure. Just the weight of the knife. No pressure. Det der kommer ikke til at se sådan noget, når jeg gør det. Det kan jeg lige så godt bare sige. Okay, så er det tid til at lave flotte, flotte sne ting. Ja, nemlig. Okay, okay. Ikke kig, ikke kig. Min blev så grim. Shit, hans blev meget flottere end mit. Det var helt sindssygt. Det er sjovt, Jasmin, fordi jeg tror altså, han var professionel. Nej, jeg har fået sort maling i mit shit. Jeg har fået sort maling i mit hår. Ej. Jeg har bare stadig dyppet i mit hår. Oh, nej. Men det kommer på min bluse, så er det vist på det. Ej. Det går godt lige nu. Ej, hvor er det grimt. Er det rigtigt? Holy moly, jeg har lavet det grimmeste bjerge i verden. Hvor er vi nået til i den her video? Jeg er så forvirret. Du kommer til at blande sort ind i det. Bare tage en ny hvid klat, og så bare lidt af den blå oveni. Nu blev det bare blot som himlen på mit bjerg. Hvad har jeg gjort? Tag noget mere hvid i så. Nej! Jeg kommer til at blande rød ind i det nu. Hvorfor? Hvad laver du? Hvorfor tager du rød i det? Nu skal jeg vaske pelsen for freaking 20. gang. Jeg har ikke engang fundet ud af at få det der farve frem. Det bliver værre og værre, jo mere jeg gør. Så. Ej, det går så galt det her. Vi er lidt for perfektionistiske. Det er bare en video det her. Det er bare for sjov, vi maler. Selvom vi er sygt dårlige. Vi siger, vi er perfektionistiske, men vi er bare sygt dårlige. Det blev dårligt. Ja, det er faktisk meget godt sagt. Vi er faktisk bare dårlige. Let's make some little footy hills back here. Watch here though. Let's say a little footy hill lives right here. And all I'm doing is just tapping. Isn't that fantastic? Looks like just the tops of thousands of little trees far off in the distance. Okay, nu begynder der at komme træer. Det bliver seriøst svært det her. Skal vi høre, hvilke farver han lige blander? Både vi hen til der slags pensler. Jamen det har vi her. Skål. Skål. Ej, det ligner en tryllestav. Wingardium Leviosa. Du er død der. Jungle Montana. Hannah Montana. Er du klar? Wingardium Hannah Montana. Det er flot, det her, hva'? Nej, det er bare så flot. Look at that. Mm. Awesome. Look at that. Look at that. Maybe there's another little footy hill. And he lives right here. Han stresser også lidt for mig, synes jeg. Ja, han stresser. Bob Ross, du stresser. Let's move on. Load it full of paint. Maybe there's some little evergreens that live back here in the distance. Here, there's some little trees just tapped downward. Vi har lavet nogle træer, og det er pædsehamrende grimt. Jeg tror, vi har lavet nogle forskellige træer, for jeg gik lidt mere over mod grantræslukket. Og ja, jeg har malet streger. Cut right across. Straight into the canvas, and just cut in a happy little waterline. Så bare lave nogle hvide streger ved bunden af træerne. Ej. Er din tynd? Ja, da. Kan du finde noget male, eller hvad? Ja, okay. Shit. Uff, det ser godt ud, det her. Gør det det? Ja, ja. Woohoo! Men så på samme tid, når jeg kigger på hans maleri, så bliver jeg lidt demotiveret. Ej, hvad filen har jeg gang i? Nå, Miksen, we have to move on. Mm. Jeg er bange. Corner of the brush. Ja. Nemt. Hvad siger I så? Måske skal jeg bare lave en stamme ned, og så kan jeg følge den stamme. Det gør jeg. Gør du det? Jeg laver også en hernede. Nå, sådan en. Ja, er den ikke flot, Jasmin? Jo, den er mega flot. Tak. Jeg er sådan, der gør nok gas derovre. Ej, skal du
ryster alt, hvad der kan rystes i hvert fald. Det kan jeg godt fortælle. Jamen altså, man skal bare... Det er lidt svært for mig. Man skal bare ryste. Ja, det er lidt svært for mig, faktisk. Man får også varme, hva'? Jamen, det tager jo 500 år, det her. Jeg tror du sagde, at det kun ville tage en halv time, Mika. Ja, yeah. Plus minus. Ej, jeg glæder mig også at se dig, Mika. Ja, yeah. Det er jeg ikke. Eller, jo, jeg glæder mig til at se dig. Nå, hvad skal vi nu? Kom så, der er kun 7 minutter tilbage i den her video. Give it a little push. Just bend the bristles. See there? And then form your tree. Det kommer, den skal jeg ikke. Og jeg elsker at sige, it's that easy. It's that easy. Ja, vi står bare væk til. Nej. What the heck? We'll just push that little lake way back in the distance. What the heck? Så kan vi da også bare hele vejen ned på en ting. Okay, måske kan jeg give det her til nogen. Jeg kan ikke give det her til nogen. Jeg tror folk, de smider det her ud i skraldespanden direkte med det samme, hvis jeg ikke vil have det her. Oj, shit! Laver du? Jeg taber maleriet. Det synes jeg ved at være mørkt udenfor. Jeg begyndte også at filme lige, da det begyndte at blive hurtigt mørkt. Shit, det bliver mørkt det her. Hører du også hele din maleri bare sort? Ja. Yeah. Nu har vi fået lavet nogle buske hele vejen ned her, og vi har fået lavet nogle stammer her, og vi har også fået lavet nogle hvide streger herover. Som jeg ikke ved, hvad jeg skal forestille. Har de ikke gjort det? Ja, ja. Ja, ja. Jeg tror bare, vi skal sådan fylde det sorte ud med nogle farver, ja. Måske. Prøv at se, hvor sindssygt grimt den er. Det er hvid, han blander i gul. Okay, hvid okay. I gul og grøn. Hvid i gul og grøn. This is what begins bringing this painting alive. Make little forms. Think about there's all kind of little individual limbs living in there. Ja, det skal blive så flot det her. Ej, det gjorde faktisk sygt meget allerede. Ej, okay. Han laver sådan nogle buske. Jeg fyrer bare. Jamen, han er vildt god til at gøre ting koncentreret. Vi laver det bare som sådan en sky, der henover. Ja, ej, det ved du ikke, hvad jeg gør. Det er bare at prøve at få det til at variere i farverne, så lidt mere gulligt og lidt mere grønligt nogle steder. Ja, præcis. Hvorfor lyder det, som om jeg prøver at give dig rød? Nå. Vi begynder altså at ligne noget, det her. Vi er jo også snart ved at være der, ikke også, Jasmin? Det er vi, ja, måske. Og så er det der, I får lov til at stemme nede i kommentaren, hvis er flottest. Og det bliver helt klart ikke min. Gør det? X. Nå, jeg er færdig med de buske. Ej, jeg har mine fingre her. Tada! Nu siger jeg tada, vi er ikke færdige endnu. Chok, jeg øver mit øre. Vi har haft den her i hele videoen. Okay. Jeg elsker, at det lyder, som om jeg er også færdig. Okay, godt. Hvad skal vi nu? Nå, gør det også der. Jeg tror lige, vi vender videre hernede, og så sætter vi lige på timelapse. Let's go. Eller værsgo. Eller værsgo. Værsgo. Jeg tror faktisk, vi er ved at være ved enden. Skal vi se, hvad er det næste, han gør? Ja, men er det ikke noget med, at han skrev sit navn eller sådan noget? I really hope you've enjoyed this, and I thank you for joining me today. I look forward to seeing you. Ja, det skal vi måske. Happy painting. God bless. Så vi ses færdige nu. Okay. Ej, jeg glæder mig så meget til at se dit. Er vi ikke noget dertil, hvor vi skal se hinandens billeder? Jo, nu skal vi se. Yeah! Wow! Åh, dit træ er flot derovre. Shit, dit maleri er flot, lille skat. Nej. Prøv at se din bjerg. Jeg har også lidt stolt. What? Jeg synes, de ligner, hvad man lavede. Ej, de er flotte. Nej. Shit, mit grim. Nej, det er ikke grim. Jeg synes overhovedet ikke, det er grim. Altså, jeg ved allerede nu, hvis jeg synes, det er flottest. Du har lidt højere bjerge derovre. Jamen, mine bjerge, de er alt for store. Din bjerge er så sindssygt flotte. Altså, din bjerge blev ligesom Bob Ross. De der, jeg elsker de der træer derovre. Der synes jeg næsten, de er flotte. Nej, overhovedet ikke. Okay, hvad i alverden sker der her? Jamen, det er det. Det ligner bare en kæmpe kage. Hov, du har da lavet palmer. Nej, han lavede de der hvide stammer. Ja, det glemte jeg. Det glemte jeg faktisk. Så her er der nogle hvide birketræer i en art. Men det ligner lidt palmer. Men altså, wow, din bjerge er flotte. Nej, tak. Og wow, mit maleri er flot, ikke også? Jo. I kan også alle sammen derude. Også mit. Så kan I jo skrive ned i kommentaren, hvilket maleri I synes var overordnet flottest. Nogle af tingene er flottere på din, og nogle af tingene er flottere på min. Så jeg skriver ned i kommentaren, hvis er flottest. Hvis I synes, den her videoidé er sjov, så husk at give videoen et kæmpe like. Så kan det være, at vi skal lave noget igen, hvor vi efterligner et eller andet, eller prøver en tutorial af. For eksempel lære at gøre et eller andet. Det var det, du. Det var noget af en oplevelse. Tak til Bob Ross, og tak til jer for at have set med helt indtil nu. Vi ses på søndag kl. 11. Tak fordi I så med. Hej.